kan jeg se en mixer derinde. Så tilbage, se om det skifter farve hernede. Det gør det. Ja, så sidder man her i midten af maj og har regnet med, at det skulle være sol og sommer. Det er det ikke i maj 2021. Jeg tror, der stadigvæk er måske 12 grader, 13 grader udenfor, og det blæser. Så hvad skal man så lave? Jeg havde altså lovet mig selv, at jeg ikke ville lave flere projekter. Jeg synes, jeg har haft rigeligt i løbet af vinteren. Men jeg har haft en idé om, fordi jeg sidste år fik skiftet manifold og knæ på min saltvandskølede motor, så har jeg haft idéen om, om det ikke var muligt i løbet af sæsonen også at kunne skylle motoren med frisk vand. Så har jeg set nogle ting på YouTube, og så er jeg kommet op med den her idé, at ude agter i båden, der har jeg et skab, og i bunden af skabet, hvis jeg bruger hul der, så er det direkte ned til motorrummet. Så derfor har jeg fundet den her. Og på den kan jeg montere foroven. Der så lige. Der kan man montere en vandslange. Og i den anden ende, der kan jeg montere stussen her. Det er 25 mm, min kølevandsslange, altså den, der går fra drevet ind til saltvandspumpen, er 32 mm. Fordi jeg har fundet den her Y, hvad kalder man en Y-ventil, slange, adapter, something. Og de alle sammen, de tre her, er 32 mm. Så jeg skal ligesom fra 25 til 32. Det kan jeg så gøre med den her. Kan jeg lige montere imellem. Og så fordi jeg er sådan lidt en bangebuks, så har jeg været lidt nervøs for, kan der nu gå vand? Altså når motoren normalt er i drift, kunne der nu komme vand op i slangen? Derfor har jeg så lige fundet den her ventil, som gør, at vandet kun kan gå en vej. Det vil sige, at det kan kun være min frisk vand. Der er en lille pil på den. Det tror jeg, det er svært at se. Er det ikke det? Men der er en pil, der fortæller, at vandet kun kan gå en vej. Og den har jeg tænkt mig lige at montere imellem. Så kan jeg i hvert fald sove roligt. Men det er et lidt større projekt, så nu skal jeg igen ned og rode ned under motoren. Og det er næsten det aller værste sted, det er ned om afmontere kølevandsslangen. Og så er jeg også lidt spændt på, hvor meget vand, der kommer ind, når jeg gør det. Så jeg skal være lidt hurtig. Men wish me luck. Vi ses på den anden side. Så har vi lige skruet tiden et par timer eller fire frem, tror jeg. Jeg havde lidt bøvl med lidt strøm, men det er lykkedes nu. Jeg tror, vi skal starte ude agter. Så kan jeg lige se, og det blæser lidt, så det er ikke sikkert, man kan høre mig så godt. Og her, der er der så monteret en ventil til vandslangen, så jeg bare kan tage fat i den her og koble vandslangen på herudefra. Så lukker vi lige igen. Og jeg har ikke lige fået gjort rent endnu. Så må vi hellere se på sagerne. Jeg håber, der er lys nok. Så er vi nede under motoren. Og her kan man se de to røde. Det er de to eksisterende. Det er køleslangen. Og så har jeg monteret den klare slange her. Med ferskvand. Og der sidder ventilen. Og så går det opad her. Jeg ved overhovedet ikke, om jeg kan ikke selv se noget, men
herinde, der har jeg boret hullet udefra, og det var sådan set udmærket nemt at komme til. Og jeg har lige haft et vand kørende igennem for at se, om det er tæt, det ser det ud til. Så det næste store projekt, det må være at prøve at få tændt motoren op. Og så se, om det virker. Mens motoren den varmer op, så vil jeg lige fortælle lidt om, at jeg også, og jeg har ikke betalt af nogen, skal jeg skynde mig at sige, jeg har købt det her Starbright Salt Off, som jeg vil prøve også at skylle motoren med. Nu venter jeg lige på, at den bliver driftvarm, så jeg er sikker på, at det bliver skyllet ordentligt igennem. Og der har jeg fået sådan et aggregat til, som jeg kan mixe ferskvand og det her salt off. Så det er lidt spændt på, om det også virker. Ja, nu kan vi lige prøve at se, hvor langt det er. 60 grader indtil videre. Den her, den Mac 350, jeg har, den plejer at være omkring 69 grader. 70-71, når vi sådan giver den fuld smæk. Så det er også lidt spændt på, om det også får en virkning, når jeg på et tidspunkt måske får skyllet ordentligt alt saltet ud. Og jeg har også læst om, at Borup har noget rust- og saltfjerner, som ikke skulle skade motoren. Så det kan sagtens være, at det er det, jeg også vil prøve at køre igennem. I hvert fald for at se, om det har en virkning. Nu er vi på 63 grader, så nu nærmer vi os. Heldigvis så er der ikke nogen usætheder. Så vi venter lige på, om det er driftvarm. 69, så er vi sådan set ved at være driftvarm. Så nu tror jeg, jeg skal se, om jeg kan filme samtidig. Så vil jeg prøve at gå ud og mixe blandingen nu, som jeg har kørende herude. Se, det mixer derinde. Så tilbage, se om det skifter farve hernede. Det gør det. Nu får det bare lige lov at stå og køre lidt med det, ikke? Indtil jeg ikke kan se, der er mere ude i dåsen derude. Termostaten virker i hvert fald. Det er så fint. Og nu kan jeg se, at den er ikke ret så blå længere. Det er mere at være igennem. Så vi ser, om jeg kan se noget herude. Så nu tror jeg faktisk, jeg vil slukke motoren, så kan den lige stå med det i. Så kan man bedre høre noget. Det var alt for den her gang.
så lykkedes projektet. Et endags projekt. Har du lyst til at følge med, så må du endelig gerne subscribe. Og ellers, ha' det godt, til vi ses en anden gang. Hej.